beregner en ny rute. Igen i dag skal vi besøge en dejlig by, men vi har med et særligt naturfænomen at gøre i dag, for byen er dækket af et stort håndaftryk. Og til at hjælpe os med at forstå det ude ved kakkelbordene, der har vi fået hjælp af dig. Henning Schauer, du er ekspert i håndrykke, fingeraftryk og hududskiftning på hænder, tror jeg det er, vi skal sige. Tak fordi du har lyst til at hjælpe os. Først og fremmest, hvad er det for nogle billeder, du har fået ind? Jamen først og fremmest, så vil jeg gerne sige tak for den flotte præsentation. Og så kan jeg jo lige vise dig billedet her, som jeg har taget med. Fordi som du kan se, så er det noget helt usædvanligt, vi har med at gøre her. Mm. Altså en kæmpe hånd og en arm, der kommer til syne hen over en hel by. Det er et meget sjældent syn. Og det ligner jo faktisk noget, der er photoshoppet. Altså er I sikre på, at det her det ikke er, er fup? Altså en hacking af noget Google-server eller sådan noget? 100%. Ja. Når du siger 100%, så kan vi kigge på det her billede og så sige, hvad er du egentlig sikker på, når du ser aftrykket? Hvad kan man egentlig sige om aftrykket? Jamen først og fremmest, så kommer det selvfølgelig bag på mig og alle de andre, at aftrykket er så tydeligt, som det er. Altså at man kan se de forskellige linjer i håndfladen. Uden det bliver alt for teknisk, så skal jeg nok forklare, hvad det betyder. Ja. Men som du kan se, så har man det, man her i fagsprog kalder for hovedlinjen i håndfladen her. Ja. Og hvis den som her buer nedad, så er personen kreativ. Ja. Og den her person, vi har med at gøre, den er altså meget kreativ. Det lyder jo interessant. Kan du komme med flere informationer? Hvad er det for nogle linjer, vi ser lidt andre steder på hånden? Jamen, det kan jeg godt. Så arbejder man også med livslinjen her, som strækker sig her. Og den viser ligesom, hvor powerful personen også er. Og så den hjertelinje, der går herfra og herned, det er også den røde her, som vi har tegnet. Ja. Den fortæller noget om, hvor kærlig personen er. Mm. Og det, der så er meget bemærkelsesværdigt her, det er først og fremmest, hvor stor den er. Men også, at alle de her tre linjer, de er så tydelige. Så til Lone og Lars ude ved kakkelbordene, hvad er det egentlig, du siger? Jamen det er selvfølgelig, vi har at gøre med en helt unik statur og figur, som vi stadigvæk er lidt uvisse om, hvad er. Men hvad betyder det? Jamen det betyder, at personen, der er kommet og sat et ordentligt aftryk, altså vil noget med os mennesker. Yeah. Der er et klart budskab til os mennesker. Og ser man på billedet her, så er det også tydeligt, at hele armen og hånden, den ligesom prøver at række ud efter os. Den vil os noget. Og måske især også fra naturvidenskaben. Men har I nogen idé om, hvem der har været på spil her? Kan I gætte? Vi har selvfølgelig altid nogle anelser, som vi holder for os selv, indtil vi er 100% sikre. Men vi har det gået og snakket lidt om, at det er måske noget, der rumsterer mellem himmel og jord. Men det er altså ikke noget, vi kan sige 100% endnu, ud til sådan nogen som jeg. Du skal i hvert fald have tak, fordi du havde lyst til at være med her i indslaget. Jamen, mange tak, og hvis det nu er, at jeg gerne vil komme igen en anden gang, så kommer jeg gerne igen en anden gang. Og jeg ved ikke, om man skal sige, giv ham en hånd, men i hvert fald tak, fordi du har lyst til at være med. Vi er tilbage igen i morgen med en ny by. Ha' det godt. Beregner en ny rute.